Hej folkens. Når vi er på vej i ungdomsklub, hvor mig og Søren, vi skal tæt op, og ja, jeg laver nok en mere video derop, hvad vi lige laver, eller hvad vi sådan. Så det bliver sgu meget hyggeligt i aften. Vi skal også lave sådan en konkurrence, hvor der er sådan hold, og så er der, hvor vi skal spille mod hinanden, og så får vi en præmie, hvis man vinder. Jeg læste lige på Facebook. Men husk, jeg laver snart min Facebook-side, hvis jeg lige får lidt mere subscriber og visninger. Så hvis jeg kommer op på 100 subscribe og 2000 visninger, så begynder jeg at lave en Facebook-side, så I kan bare kunne ansøge mig og skrive nogle spørgsmål og sådan lidt der. Bare lige se, så kan vi lige. Og hvis der er nogen af jer, der ved, hvordan man... Fordi jeg lige... min computer, jeg lige forlader den. Det var bare, hvis der er nogen af jer, der kan lave en intro for mig. Det var mega super. Og jeg skriver lige mit Skype-navn. Hvis I vil det, så skriver jeg bare lige mit Skype-navn på Facebook og YouTube. Og så kan vi love dig for, så skriver vi sammen. Men ja. Nå, vi er der sådan cirka om 2 minutter. Ja. Yeah. Jeg vil lige sige hej til min tvillingbror. Hallo. Nå, han gad sgu ikke sige det. Hold kæft, jeg er koldt, mand. Der kom sådan en bil ind i skolen. Nu er det ved at skide bukserne. Er der nogen derovre? Hvorfor? Ej, det er bare Per Lund, min skoleinspektør. Han er mega sej. Han sejler også, det gør jeg også. Hallo. Hvis der kommer nogle scooter i aften, hvor der er nogen, der kører efter os, så laver en fucking video på den, hvor vi bare løber rundt, og så kører de efter os. Det er grineren. Og så kaster vi bare sten og pinde og alt muligt efter dem. Ja. Den gang, hvor de stoppede op, hvor de spødte os med at slå os ned og knuse det. Også der, hvor vi var på stedet og spille fodbold, kom de der flok scooter der og bare kørte efter os. Så var der sådan en pokeball, der var 4 crosser, eller en ATV, og så normale scooter. De kørte fucking efter os op på stadion, fordi vi lige gav fingeren til dem for sjovt. Men ja, lang historie. Men jeg laver en video, hvis der kommer nogle scooter, eller hvad vi laver, eller sådan noget. Så jeg siger, vi ses derude. Vi ses folkens, subscribe og del videoen og like og det hele. Så bliver jeg rigtig glad og vis den til os. Vi ses!